I dag der er taget den her med i skole, og det er fordi, jeg meldte mig ind i sådan en forening, som hedder Stop Dyreplageri. Fordi at der er bare mega mange mink, der lever i fangenskab og har det bare mega dårligt. Så derfor så håber jeg på at kunne få samlet en hel masse underskrifter, så de kan få det meget bedre op. Altså, egentlig skal man jo lidt sige, at minkens overlevelse, det afhænger faktisk lidt af mig, fordi jeg melder mig ind i den her forening.